Hej, du har ringet til Katrine. Det er mor. Jeg tænker på, hvad vi gør i år med indsyn til julen. Jeg regner med, at vi er hos jer, som vi plejer. Det er Barbara. Jeg står for rødkålen. Hej, far. Jeg skulle spørge for Bieber, hvad tid det var i morgen. Kan vi spørge Mads, om han har styr på bilen? Vi skal jo have noget ordentligt, så sandt. Og hvis du husker, så låner du selvfølgelig bare på stjælderen. Hvor mange bliver vi lige? Vi bliver 13 på mor, morfar, far, morfar, far. Skal vi to lige aftale, det her det bliver en hyggelig aften? Glædelig jul. Kan du ikke lige prøve at komme en lille smule i ulemør? Du er så fucking udlig ved rummet. Ved du godt det? Jeg gider ikke det, jeg kan sige det til. Glædelig jul. Og der sidder min eksmænd og drikker sig fuld. Nej, skal vi have andet? Jeg troede, vi skulle have kalkun. Nu havde jeg ellers slået mig selv en mere jul. Mere jul, det behøver du sgu da ikke. Det er noget andet med os, ikke Katrine? Ja, hun gik turen over så. Det blæste en del over fjorden. Ja, så det var far, han kan sætte os her ordentligt. Det er ikke også rigtigt, mor. Ej, du er så fræk. Nej, Torben, Jens Peter skal ikke have champagne. Ah, come on, det er juleaften. Jeg elsker de der selfies. Skål og velkommen. Hele jul. Skål. Og Patricia kommer også. Patricia? Nå. Oh well. Hej, søs. Hej, Patricia. Hvor ser du godt ud. Og jeg er så glad for, at måtte komme. Det må du heller ikke. Nej, kom nu. Hej. Er det okay? De spiser ikke så meget. De sniger. Vi har noget champagne. Ellers tak. Jeg drikker sgu ikke mere. Jo, manden! Nej, den går ikke. Det skal være en helt mand uden hak. Nå, det bare! Nu skal du op nu for helvede! Smil, hej, hej. Det går, det går. Gør det. Selfie! Jeg gider ikke mere, jeg tager hjem. Ja, det tror jeg også, jeg har. Ja, det behøver altså ikke at blive et problem, det her. Vi har rigeligt med sengetøj, ikke, Katrine?